så går vi ind og ser på, hvordan vil vi så gerne se ud i fremtiden. Og det er det, der fremgår her. Og der tager vi hul på, hvad er det for overordnede styringsprocesser, hvordan vil vi have det til at se ud, hvordan skal virksomheden fungere i fremtiden. Og hvad er det for behov, vi har for applikationer. Dernæst ser vi på, hvad er det så for en arkitektur og infrastruktur, vi har i dag, og hvordan skal den være i fremtiden. Som aktivitet nummer 5, der ser vi også på, hvad er det for et sikkerhedsniveau, vi skal opnå. Og endelig, hvad er det for en organisationskultur og styring, der er behov for, når vi nu kommer frem til det her ønske om, at vi skal være i den her nye situation. Så det vi så, gør, nu bliver jeg ikke udtrykt. Det vi så gør i fase 3, det vil sige fase 1, 2 og 3, det er, at vi ser på, hvad skal strategien så være for at komme fra den situation, vi har i dag, til den ønskesituation, vi har. Og så har vi lagt vægt på, at vi laver ikke bare en strategi, vi laver altså også en handlingsplan, der sørger for, at vi i virkeligheden kan få realiseret strategien. Så en investerings- og handlingsplan, der skal udarbejdes for, at vi trinvis kommer fra den nuværende situation til den fremtidige situation. I kan se her, at der er lige et par poster her. Noget planlægning og noget, vi kan kalde indstilling. Det er jo sådan, når vi bygger et projekt op, så vil der være noget, hvem skal deltage og sådan noget. I sådan en proces, vi vender vi tilbage til, og der er også nogen, der gerne vil have et resultat ud af sådan proces her, det kalder vi en indstilling. Men jeg har en eller anden fornemmelse af, at sådan en proces her, den kan tage en 3-6 måneder at arbejde med sin IT-strategi. Det må ikke tage længere, fordi så begynder forudsætningerne og tiden ligesom at løbe. Så projekter af længere varighed, det skal vi efter min opfattelse undgå. Det er i al sin enkelhed selve modellen for, hvordan vi vil gennemføre sådan en strategiproces. I må endelig spørge undervejs, men vi går ja. Bider mærke i, at forhold til standard strategimodel, jeg kan kigge på, så står der ikke noget her om megatrends. Altså, hvad sker der egentlig om her? Man kunne så sige, at det burde jo i virkeligheden være dækket af en år. Men måske kunne man også sige, at det var så meget godt at kigge på, hvor IT-verden på vej hen. Det er ikke så meget dækket af. Og tit kan det så også sige, at man jo i praksis i den situation, at det ikke er alle virksomheder, som er lige gode til at lave visionsstrategi. Og arbejder stærkt meget med det, og så sidder man som IT-chef og gerne lave en strategi. Og derfor kan man på en eller anden måde godt være udsat for at være nødt til at lave noget af det arbejde, der ligger i det, og inden til det kommer her. Så summa summarum, altså jeg samler lidt omkring megatrends. Og det er bygget ind i de enkelte steps undervejs. Og i det hele taget, så opfatter jeg lidt den her model som lidt en iterativ proces. Altså der er et eller andet, man arbejder med her, måske der omkring IT infrastruktur, så bliver man klogere og går lige tilbage og ser på processer og så videre. Og så frem igen, ikke? Så det er den der ikke, måske ikke helt en slavisk fremgangsmåde, men det er ligesom de store linjer, vi har at gøre med det. Jeg er meget enig i, at megatrends, og vi kommer ind på det undervejs, fordi vi gerne har noget inspiration udefra, så vi ikke bare sidder og opfinder vores egen perlekursløsning. Men altså sådan en
trefaset model med en række til række aktiviteter. Jeg vil så lige kort komme ind på, hvad der ligger lige i enkelte trin. Vi mener, at det er rigtig vigtigt, at vi netop ser på det her med visioner og strategien for virksomheden totalt set, og hvordan IT passer ind i virksomheden i dag. Og det vi lægger meget vægt på, det er, at der ligesom er en samklang mellem virksomhedens mål og forsvare retningsstrategi og de aktiviteter, vi nu iværksætter for at understøtte de mål og den strategi. Jeg har været ude i en virksomhed, og det kan være lige meget, hvad det var, men vi er ofte ude for, og det var i særlig grad i den her virksomhed, de havde ikke rigtig nogen strategi. Det er vi faktisk ude for ret mange gange. Og vi er faktisk ude for, at ofte har man et eller andet, man godt kunne kalde IT-strategi. Det er lidt underligt. Men det er rent faktisk, har vi været ude for det flere gange. At man har en IT-strategi, men det bliver lidt mere svævende, hvad forretningsstrategi er. Jeg har også været ude for et eksempel, hvor IT-chefen, han ville bare lave sin IT-strategi der. Og så endte det med, at der ikke rigtig var grupper for det i den øverste ledelse. Og så sker der det, at så bliver man ligesom mødt med sådan apati. Og det er bare ham der, ikke? Vi kører den her vej. Det var ikke nedskrevet særlig tydeligt. Men så er altså ikke opbakning. Og det er altså rigtig væsentligt, at vi får den her samklang mellem virksomhedens visioner og mål, og så IT's visioner og mål. Noget andet, vi lægger meget vægt på, det er, at den her IT-strategi kan opbygges i et samarbejde mellem forretningen og IT. Den diskussion har vi sådan været lidt inde på og kørt lidt højt i det her fagmål for IT governance, fordi der var nogen med fra banker og forsikringsverden, og de mener altså ikke, at man kan adskille forretning på IT. Det er det samme. Altså, når der skal et nyt produkt i en bank, ikke? Jamen, så er det jo IT. Man kan ikke lave nye produkter i dag uden IT. Så de her par direktører, vi havde med dengang, de synes, det var lidt tåbeligt, når vi begyndte at snakke om forretning og IT. Men vi har alligevel holdt lidt fast ved det. Det kan produktionsvirksomheden godt forstå. Altså, vi skal have forretningen ind i IT, ikke? Vi har holdt fast ved det. Så mener jeg, det er rigtig vigtigt, ligesom at få afklaret, hvad er det, vi skal understøtte, at det, så bliver der ofte brugt nogle engelske udtryk af run, det vil sige drift. Er det driften af virksomhed og IT, vi snakker om? Eller skal vores systemer også være med til at forandre virksomhed og bygge forretningen op? Og endelig, når vi går helt langt ud af den, skal vi ikke at IT skal være med til at innovere virksomheden. Helt nye produkter og så videre. Det er nok væsentligt, og den her IT-direktør, eller chef, som jeg omtalte før, han kørte derudad med Innovate, og han havde ikke opbakning i virksomheden. De havde en fornemmelse af, at han skulle bare sikre en stabil drift i dagligdagen, og så længe han ikke havde det, så kunne han godt glemme alt det der fancy. Og det er noget faktisk, vi hører tit, det er, at sørg for at få driften i stabil gang, så kan man se på det der bagefter. Men det er vigtigt ligesom at få klaring på, skal IT bare understøtte forretningen, eller kan IT også påvirke forretningen i området?
Det er klart, at ressourcer, teknologi og de økonomiske rammer, som muligheder og rammer, muligheder, som virksomheden har, det sætter nogle rammer for, hvor vi kan tænke, hvor vi skal overhovedet tænke. Omkring IT-ressourcerne, der forestiller jeg mig, at vi laver en kortlægning og en bedømmelse af, hvad har vi af ressourcer for øjeblikket. Hvad er det for opgaver, som virksomheden løser med anvendelse af IT i dag? Hvad er det for systemer, vi bruger? Hvad er det for en arkitektur og infrastruktur? Hvad er det for kompetencer? Og herunder, hvad er det for kompetencer, vi får udefra fra leverandøren? Vi skal se på organisationens styring, og vi skal se på økonomi. Og de der elementer skal vi vurdere eller opgøre både kvantitativt og kvalitativt. Og der kan vi se på, hvad man kunne benytte sig af i den her sammenhæng. Der er sådan noget som benchmarking. Hvordan lægger vi i forhold til andre lignende virksomheder? Det er rigtig godt at få opgjort det. Og der findes også nogle firmaer, der hjælper med det der. De har en database, hvor de ligesom har spurgt række spørgsmål om IT-anvendelsen i forskellige virksomheder, ofte grupperet på branche og så videre. Og så kan man plotte sin egen data derind og få en sammenligning og en benchmark. Det er rigtig godt at få det ind i os. Brugerundersøgelser og kundeundersøgelser, det er også noget, som vi ofte laver, når vi laver sådan her nogle opgaver. Og der kan det nogle gange være lidt svært at få for eksempel brugerne til at vurdere nogle IT-specialister, altså hvor gode er vi, hvilken modenhed er vi, hvilken modenhed har. Men der kan man rigtig få hjælp af noget selvevaluering, altså at IT-funktionen vurderer sig selv. Og der er også nogle værktøjer på banen der, som jeg kan vende tilbage til. Og det står i øvrigt også i vores kilde. Anvisninger og værktøjsanvisninger. Staten har udgivet både nogle modenhedsanalyser og modenhedsværktøjer og nogle værktøjer for selvevaluering. En SWOT-analyse styrker, svagheder, muligheder og trusler. Det er ofte noget, vi anvender på det her niveau, i den her fase. Modenhedsanalyser var inde på hvilket niveau ligger vi. Hvis vi ligger på et ret lavt niveau, og det gør de faktisk mange virksomheder. Jeg kender faktisk kun til en virksomhed her hjemme i Danmark, der ligger på niveau 5. Systematik. I kender måske den virksomhed, ikke? Det er en af de eneste danske virksomheder, der ligger på et modenhedsniveau på niveau 5, hvor man virkelig har styr på sine processer. Når man gennemfører den her kortlægning og bedømmelse af, hvordan ser det egentlig ud i dag, så vil man, og man er nogle stykker om at gøre det og arbejde sammen om det, så får man ofte sådan en fornemmelse af, her er nogle lavt hængende frugter. Her er noget, vi kan gøre umiddelbart, uden at det laver skade på længere sigt, men tværtimod giver os nogle fordele på kort sigt. Det kalder vi quick wins. Og det er jo dejligt i et projekt, der tager nogle måneder, måske at kunne vise nogle resultater ret hurtigt.
Her er et eksempel på, hvordan vi i en lille virksomhed, en lille organisation, havde bedt om at få brugernes bedømmelse af en række services, som virksomheden leverede på IT-området. Vi skal ikke komme ind på alle de her services, men vi kunne bare tage nogle eksempler. De blev bedt om blandt andet at vurdere IT-support. Og de blev bedt om at vurdere sådan noget med at styre en IT-leverandør. Og der skulle de give en vurdering på en skala fra 1 til 5, om de var enige i, at vores IT-support var rigtig god, eller måske knap så god. Og de skulle derudover også ligesom vurdere, hvor vigtigt er det så samtidig for mig, det her, den her service. Og så blev de også bedt om at tage stilling til, hvordan præsterer vi internt i virksomheden på den pågældende service. Og der vil I kunne se her, at brugerne de vurderede sådan noget, at vi ligger faktisk rigtig godt på med IT-support. Men det var påfaldende, at hvis man så spurgte om betydningen, så havde den ikke den helt store betydning. Og den her slags opgørelse, det giver altså anledning til, at man kommer ind og får diskuteret igen, hvad er det IT-funktionen leverer? Hvor godt er vi tilfredse med det? Hvor stor betydning har det? Og hvordan ser vi gerne, de præsterer i fremtiden? Så sådan nogle opgørelser her får vi rigtig meget glæde af. Jeg vender lidt tilbage til brugerbedømmelsen. Når vi så ser på, hvad er det så for overordnede styringsprocesser, der er behov for i fremtiden, så hælder jeg meget til, at man ligesom ser på, hvad er virksomhedens kerneopgaver, og hvad er støtte. Og det er ud fra den betragtning, at hvis vi skal gøre det rigtig godt, hvis vi skal understøtte virksomheden med IT rigtig godt, så skal vi gøre det der, hvor virksomheden har kerneopgaver. Det har jo indtil og er måske stadigvæk sådan, at i mindre virksomheder, der er IT ligesom vokset ud, og ja, spørgsmål. Jeg tænker bare lidt på, hvad du tænker på, når du skriver overordnede styringsprocesser. Ja. Det er lidt nogle styringsprocesser. Ja. Overordnede styringsprocesser, jamen det går jo på at sige, hvad er det for opgaver, virksomheden her har, som er vigtige for virksomheden. Og det er de opgaver, vi skal understøtte med applikationer. Ja. Og det jeg var på vej til at sige, det er, at IT er jo i mange virksomheder, mindre virksomheder, ligesom vokset op igen. Det var økonomifunktioner, der fik løst nogle opgaver, økonomisystemer, lønsystemer og så videre. Så det var dem, der ligesom først fik fat i det her med IT. Og så er der vokset op der igen. Og de opgaver vil jeg jo faktisk opfatte lidt som støtteopgaver. Der hvor vi skal have fat i, det er noget, som virkelig betyder noget for virksomheden. Funktionsopgaverne, salgsopgaverne, sådan noget. Serviceopgaverne. Nu kan man jo så har vi sagt procesbeskrivelser for de her opgaver, man skal løse i fremtiden, for det er beskrevet på et eller andet niveau. Og der tror jeg altså, der kan man bruge rigtig mange kræfter på at
beskrivninger. Prøv at holde det på et nogenlunde overordnet niveau. Altså så kan man bruge rigtig meget tid på det. Men der er jo BPR og BMP og jeg ved ikke hvad. Der er en række værktøjer, man kan bruge der, når man skal beskrive processerne. Det er sådan, de er i dag, og hvordan man godt kunne ønske sig i fremtiden. Så hvis rammerne, som vi var inde på tidligere, ikke kun er, at vi skal drive virksomheden, som den er i dag, men også ændre virksomheden og gå helt ud i nye forretningsområder, ikke? Så synes jeg, at man skal se på, hvordan kan vi ændre og lave noget nyt. Og det kan man jo kun, hvis de overordnede rammer, som vi var inde på før, er de til stede. Og hvad gør man så her? Jamen, der er vi sådan inde på det, Poul Samsø siger omkring, jamen, hvordan får vi nytænkning ind i idégenereret? Og det havde jo været rart, hvis man ligesom havde sådan en idégenerator, man lige kunne koble på, og så få alle de gode idéer. Men der mener vi jo altså sådan noget som netværk er en rigtig god idé. Tal med kolleger om, hvad gør de, og så videre. Se på, hvad gør systemleverandøren, som I har i dag, hvad gør de andre steder. Tag en drøftelse med dem. Gerne gå til nogle forskellige leverandører og se, hvad de kan komme med at bud på nye anvendelsesområder. Sådan noget som samarbejde med uddannelsesinstitutioner, det er også noget, som jeg har fundet, når jeg har været ude og tale med virksomheder om IT-strategi og overordnet styring, at det har virksomhederne faktisk haft god glæde af. Og tale med uddannelsesinstitutioner, tale med studerende, få studerende ud, og i projekter, eksamensprojekter, PhD-projekter, og få dem til at lege lidt med omkring de nye anvendelsesområder og nye idéer. Konferencer og seminarer, det er også en rigtig god idé for at få nye idéer til nye områder. Efteruddannelse, selvstudier. Ja. Det er den vej, man skal, altså i stedet for at sidde derhjemme og tænke ud, så få nogle impulser udefra for nogen til at spille med. Når man har de her forslag, fordi det der følger i enden på, når man begynder at se på, der har vi ja, kerneopgaver og støtteopgaver, og hvordan vil vi have dem understøttet, så dukker der altid en række ønsker op om nye anvendelsesområder op. Og der er det vigtigt at få samlet de forslag til nye applikationer i en portfølje af systemer. IT-arkitektur og infrastruktur. Jeg kan se, at der er jo nogle fagfolk her til stede. Jeg skal ikke komme så dybt ned i det der. Men jeg vil sige dog en anbefaling, at man skal nok, når man laver sin IT-strategi, så skal man nok ligesom tage udgangspunkt i, hvordan ser det ud i dag. Det er de færreste gange, hvor man ligesom kan starte på en helt blank, frisk, grøn mark, og så tænke derud af, ja, det vil vi gerne have. Forslaget går altså her på at se på, hvad har vi i dag? Hvilke principper skal vi køre efter? Og så få truffet nogle beslutninger overordnet om hardware, software, netværk og det. Fordi det vil afhænge meget af en række
ting her. Man skal selvfølgelig tage hensyn til den nuværende arkitektur, tidshorisonten, måden, kompetencer og så videre. En række forhold spiller jo ind på det her. Og hvis man ligesom skal se nøjere på IT-arkitektur og infrastruktur, så vil jeg nok definere det som et særskilt projekt. Det kan man jo altså bruge rigtig meget tid på. Så her går jeg ind for sådan overordnet at få nogle retningslinjer for nogle beslutninger igen. Arkitekterne taler meget om forskellige arkitekturer, mainframe, client-server, service-orienteret og web-orienteret arkitektur. Og efterhånden så bliver det jo en sammenblanding af de forskellige arkitekturer. IT-sikkerhed, det er også noget, som dansk IT har fagråd for. Og jamen, det, man ligesom i hvert fald skal gøre, det er at foretage en risikovurdering. Hvad har vi af trusler? Hvad er der af sandsynlighed for, at en hændelse indtræffer? Og hvad vil konsekvensen være, hvis den indtræffer? Men få sådan et overblik, og så går vi jo på, og hvordan håndterer vi det? Hvordan kan vi eventuelt undgå det? Kan vi reducere konsekvenserne? Og det kunne også være, at vi kunne overføre risikoen til nogle andre. Og der er vi jo i den situation, at truslerne, de øges jo generelt, kan vi sige. Hver pludselig med, det bliver mere komplekst, digitalisering og ekstern netværksforbindelse. Det gør alt sammen, at truslerne øges. Så noget som det at overlade driften til en ekstern leverandør, det skaber også øget trusler. Og så har vi big data og anden information, som indeholder personlige data. Og der er der jo, der kommer den her persondataforordning, den får jo effekt her fra maj 2018, mener jeg. 25. maj. Så der er en hel række virksomheder, der er godt og grundigt i gang med det område i dag. Og det giver altså også, anledning til, at man kunne tage sådan noget som IT-strategi op. Organisationsstruktur og styring. Hvad er det for en organisationsstruktur og styring, der er behov for? Og der er nogle krav til kompetencerne. Og der kan man jo eventuelt tilpasse og prioritere anderledes. Man kan lave et andet ambitionsniveau. Man kunne ændre systemporteføljen. Men man kunne også udskifte, fastholde og udvikle og tiltrække nye kompetencer. Og endelig så kan man jo også se på, når vi så siger, at det var kompetencerne, hvad så med ressourcerne? Og der skal vi se på ressourcebehov og sourcing. Og der har jeg en plan til at godt lige vil vise, og så vender jeg tilbage til governance og styring. Hvis I forestiller jer, at IT leverer en række ydelser, det var faktisk det eksempel, jeg var inde på før, IT-support kunne være en ydelse. Så prøv at kigge på den her model, kan vi kalde det. Hvis den ydelse, IT-support, har lille betydning for vores virksomhed, så lægger vi her. Hvis vi vurderer, at den ydelse er meget vigtig for virksomheden, så lægger vi her. Og tilsvarende synes jeg, at man bør vurdere sin leverance
for eksempel af IT-support, i forhold til en ekstern leverandør, hvordan den anden kunne levere den ydelse? IT-support for eksempel. Hvis vi vurderer, at virksomhedens præstation i forhold til den eksterne leverandør, den er meget høj. Vi gør det faktisk godt, så lægger vi herom. Og hvis vi gør det dårligt i forhold til en ekstern leverandør, så lægger vi dermed. Så foreslår jeg, at man ligesom tager sine ydelser og gennemgår dem og plotter dem ind i den her figur. Og så vil man sådan overvejende kunne sige, at de ydelser, man har, som er meget vigtige for virksomheden, og hvor vi gør det rigtig godt i forhold til eksterne, de ligger herovre. Så er det efter min mening en klar anbefaling, for at så beholder vi det internt. Hvis vi er rigtig dårlige i forhold til en ekstern leverandør, og det faktisk heller ikke er særlig vigtigt for virksomheden, så ligger vi hernede. Og hvorfor så ikke outsource den ydelse? Altså IT-support for eksempel, hvis det ikke var særlig vigtigt for virksomheden, og vi gør det rigtig dårligt, så mener jeg, at der kunne være en grund til, at man ser på, om den ydelse så ikke skal lægges. Det er systemet. Hvad siger I til sådan en tankegang her? Altså, der vil være en række, hvis vi plotter dem ind, en række ydelser her, hvor vi ikke rigtig er klar på, hvad skal vi gøre ved dem. Og dem skal vi så se yderligere på. Men her vil der være grund til at træffe nogle beslutninger, afhængig af hvor ja, det kan uddybe lidt i forhold til konkurrence, økonomi og kærlighed. Fordi hvis vi ikke er der, så kan man da godt, det er sådan meget banalt. Ja. Det giver ikke noget med, bare det er kedeligt. Ja. Ud med det. Det er da sjovt, det bliver blivet. Ja. Men nu er der også andre parametre. Ja, tænker jeg. Ja. Og den der, altså ydelsens vigtighed, hvordan vil du sige det? Altså, har vi penge her endnu? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror altså, vi skal stadigvæk sige, det bliver jo stadigvæk sådan en overordnet vurdering, at den her ydelse er vigtig for virksomheden. Hvis vi tager IT-support for eksempel. IT-support. Hvad er konkurrenceparameter? Ja, og hvis vi er i konkurrencen, så ser vi på den her. Fordi det er vores ydelse, hvordan vi gør det i forhold til vores konkurrenter. Eller i forhold til eksterne leverandører. Jeg tror ikke, det er klart, altså man kunne godt se på, hvad vores direkte konkurrenter, hvis det er en produktionsvirksomhed for eksempel, hvad gør de? Det er der også et element, jeg vil have i selve. Der er også nogle ting omkring, hvor når man så afsår, så skal man jo være rimelig inde i det, man afsår. Så skal man ja. Det er jo også en faktor i forhold til, hvad man kan afsår. Ja. Ja, det tænker jeg. Der er mange, der har været glade for, da de afsårsede første gang, fordi de måske fik en økonomisk gevinst ud af. Men så har de så fundet ud af, at der var noget med kvaliteten af den ydelse, vi fik leveret, vi var tilfredse med. Så man bliver bedre til at outsource, når man har prøvet det nogle gange. Og motivet for at outsource tidligere, det lå næsten udelukkende på omkostningsdelen. Nu ser man meget mere på kvaliteten af ydelsen i dag. Og man er også blevet bedre til at lave kontrakter, der sikrer, at man får den ydelse, man egentlig gerne vil have. Tilføje, jeg vil spørge. Jeg synes, der er rigtig, rigtig mange parametre med i det der, som komplicerer billedet med her. Jeg synes, der kan være nogle taktiske overvejelser i det her, som for eksempel, at en support er en
meget tydelig IT-funktion i en virksomhed, så kan du lykkes der. Så kan du også positionere din IT-afdeling på en anden måde i funktion. Den kan godt komme i positivt lys, hvis du er god til at levere. Er det der, den bliver synlig, lige pludselig er alle de der 25 mennesker, som går over i IT-afdelingen, ikke bare et omkostningscenter, men de leverer rent faktisk. Så på den måde synes jeg, man kan finde nogle parametre i det der, som på taktisk niveau er med til at påvirke en strategi i det der. Der kan også være noget med størrelse på et team, for eksempel. At hvis du barberer et team ned til sådan en størrelse, så du kun har en eller to, så kan du ikke levere. Ja, så kan du ikke levere. Og så er det måske bedre enten at blive i en vis størrelse, hvor man kan levere også. Jeg er meget enig i, at det her det er taktiske overvejelser. Og der giver anledning. Og det giver anledning ligesom til nogle diskussioner internt. Hvad skal vi gøre med de der 16 forskellige ydelser, hvis vi deler det IT-funktion, leverer op? Hvad gør vi med de enkelte ydelser? I hvilken retning skal vi gå? Her er et eksempel på et konkret tilfælde. Jeg havde fat i den der med support. Det er faktisk den, der har fået et tallet der. Den var altså vurderet som, det var ikke så stor betydning, den ydelse havde. Og præstationen, der var sådan rimelig. Så vi ligger nemlig i det niveau der, hvor man det giver basis for en diskussion. Hvad gør vi med den? Fordi det er helt klart, hvis de ligger hernede og eller herop, så er det mere enkelt overvejelse, som man måske kan have. Men her er virkelig en overvejelse. Den dot, I ser herude, det er faktisk brugernes ønske om præstation i fremtiden. Så de sagde, at det var egentlig rimelig godt tilfredse med præstation i dag, men ønsker den rigtig meget bedre. Og det er så generelt, når det er meget kompliceret den her, men det er generelt med alle punkter, at brugerne her ligesom et ønske om en bedre præstation. Og det er nok måske meget naturligt. Vi havde ikke et eksempel på, hvordan man siger, her leverer vi egentlig for godt. Vi kunne helt godt nøjes med noget mindre. Men det er sådan en anden sag. Men det eksempel på, det gav faktisk en rigtig god drøftelse af, hvad gør vi i fremtiden med den her lille virksomhed. For mig så er strategi noget med at se på, at vi er her, det vil sige, det er den nuværende situation, og den fremtidige situation, den skulle gerne være der. Og strategi går så på, efter min mening, det er ligesom en vægter, at det er noget med hastighed og retning. Men man kan altså komme til den fremtidige situation ved først at gå lidt den vej, tage et skridt, og så gå videre. Man kunne også gå en anden vej, og det er egentlig det, strategiarbejdet går på. Det er alle de her ønsker, man nu har fået ind, og forslag til, hvordan kan systemer, applikationer understøtte det, få det samlet i en systemportefølje, og så begynde at lege med dem, og så sige, hvis nu vi gør den her nummer 7 før nummer 1, og så videre, eller vi trækker nummer 8 lidt i tid, eller ambitionsniveau, så er det jo et udtryk for, at vi prøver at komme fra den nuværende situation til den fremtidige situation af nogle forskellige veje. Det er det, vi kalder strategi. Det er at nå frem til målet på alternative måder, altså alternative strategier for at komme frem til målet. De her ønsker, man har omkring sin systemportefølje, der vil jeg anbefale, at man for hvert, lad os så kalde det projekt, ligesom beskriver det med de her elementer.
det i virkeligheden er det ikke særlig omfattende det her. Så det er slet ikke den business case, som vi måske har læst om, som staten har udgivet, hvor man hver gang der er et eller andet projekt, der er over et antal millioner kroner, så skal man dokumentere herfra og så og ud af de tykke dokumenter. Men prøv at lave sådan en beskrivelse her, altså for det enkelte projekt. Hvad er det, vi ønsker at gøre? Det er en overskrift. Det er det projekt, som vi har identificeret, man skal gennemføre. Hvad er det, der gør, at det her er attraktivt? Det vil sige noget med værdien af det projekt, man ridser op. Hvorfor skal vi gøre det? Vigtigheden. Oprids de faktorer ud over værdien, som man skal tage i betragtning. Hvad koster det så? Det vil sige investering. Hvad er det så for ressourcer? Og det vil sige noget om, er vi egentlig i stand til at gøre det? De samlede interne ressourcer, der er nødvendige for at gennemføre projektet. Og så hernede, de øvrige konsekvenser. Og her fremgår jo i virkeligheden, kan vi så i øvrigt klare det her projekt. Men altså, en beskrivelse af hver nyt projekt, man ønsker at få ind i porteføljen af projekter eller systemer. Hvis det er beskrevet på den måde, så er man rigtig godt i vejs. Og der forklarede jeg før, hvordan strategien kan fremkomme ved, at man for de enkelte projekter lægger dem ind i forhold til hinanden og prøver at rykke dem og strække dem. Og jeg har også en planche, der viser et konkret eksempel på, hvordan vi så ender op med en ret simpel oversættelsesplan. Men en detaljeret aktivitets- og tidsplan for samtlige indgåede projekter. Og den samlede investeringsplan, den skal indeholde en oversigt over værdier og besparelser. Og så er det vigtigt, at vi her får sat roller og ansvar på. Her er et eksempel på, hvordan vi i en mindre virksomhed identificerede, at her har vi nogle systemområder, vi skal se på, som vi skal lave projekter på. Og så har jeg kategoriseret nogle andre projekter, der omkring styring og struktur, organisering og styring, arbejdsfordeling for IT-support, styring af projekter, IT-leverandører, leverancer og vurdering af dem og uddannelse i generelle systemer. Den her er altså fremkommet ved, at vi har taget alle de her 6 projekter og de 5 projekter her, og har prøvet på at lægge dem i forskellige rækkefølge, sprede dem ud eller trække dem sammen. Og for hver måned her, der har vi talt ressourcebehov sammen i en mandmåned. Så vi samtidig, når vi lavede om på rækkefølge og udstrækning osv., der kunne vi følge ressourcebehovet internt i virksomheden og eksternt, hvad vi har behov for eksternt i virksomheden. Her er for eksempel et eksempel på, hvordan vi skulle have en undersøgelse af CRM-systemets muligheder. Det får vi her. Og vi er lidt i tvivl om vi skal gå videre med CRM-systemet, eller vi skal indføre et helt nyt dokument, informationsdokumenthåndteringssystem. Der laver vi foranalysen der, afhængig af, hvad den viser i forhold til den, så kører vi enten videre med det projekt eller det projekt. Det vil sige, at den her projektportefølje hele tiden ligesom skal justeres og tiden går.
ansvars- og opgavefordeling, der går jeg tit ind og laver sådan noget her, hvis man har de enkelte opgaver hernede, så har vi de enkelte de enheder, der har noget at skulle sige om den pågældende opgave i det her system, ikke for at beslutte, U for at udføre, M for at medvirke, K for at den enhed skal konsulteres, og så er der nogen, der skal informeres. Det er en måde ligesom at opgave og funktionsfordele opgaverne. Det er rigtig vigtigt at få den drøftelse igennem det. Så jeg ser, at der er nogen af jer, der noterer det her. I får jo altså præsentationen fuldt ud, så... Men der er noget, der er vigtigt her. Efterhånden så mener jeg, at der er så mange værktøjer på enkeltområder, der hjælper os med vores processer og styring af IT. Så det er efterhånden, man kan sige, at maskinrummet er ved at komme på plads, og sådan at vi bedre kan levere. Men i virkeligheden er det jo noget med, når vi ser på processer, mennesker, struktur og indhold, så er det problemerne i IT også. Og derfor mener jeg i virkeligheden, at for at ting skal lykkes, er det vigtigt, at vi får den øverste ledelse med på banen. Og det er egentlig oplægget til, at Fagrådet for Strategi og Ledelse faktisk også har lavet en anden publikation, nemlig om IT Governance. Der får I også stien til det dokument. Det ser sådan der ud, som vi kom med her for nogle år siden, efterhånden IT Governance anbefalinger fra 2012, og jeg mener stadigvæk de, som er rimelig gældende og stadigvæk kan læses. Herudover foretog vi så en runde, hvor vi interviewede en række topledere i danske IT-organisationer om, hvordan de så praktiserer den overordnede styring af IT. Det er også tilgængeligt. Men IT Governance, der tog vi udgangspunkt igen, fordi vi ikke kunne se, at der fandtes noget skriftligt om det. Det var før COVID-5, som efterhånden har taget de elementer ind i, men vi manglede noget på ledelsessiden. Og derfor fandt vi her hos IT Governance Institute, der fandt vi en model, der ligesom går meget ind på det her med strategisk overensstemmelse og værdigenerering. Det tidligere materiale, der havde været, det var alt sammen noget med styring og risici og så videre, og også noget opfølgning. Men de der to elementer manglede helt afgjort, for at vi er værdi. Og derfor lavede vi de her anbefalinger på de her fem områder. Strategisk overensstemmelse. Der skal være overensstemmelse mellem forretningsstrategien og IT-strategien. Den øverste ledelse fastlægger rammerne, og så er det IT-chefen, der driver udvider rammerne. Og der skal etableres en balance mellem værdi og effektivitet på den ene side, og risici og regelstyring på den anden. Og værdigenerering har I her. Porteføljestyring, og det er i virkeligheden noget af det, når man her er rundt i dag, det er det store det er det store issue i mange, også store virksomheder, det er simpelthen porteføljestyring. Alle de her ønsker, vi har, hvordan får vi opfyldt dem i hvilken rækkefølge og udstrækning. Så porteføljestyring, det er væsentligt for mange virksomheder i dag. Vi skal være bedre til at vurdere værdien af IT og prioritering af indsatsen. Og fast projektstyring, med en aktiv styregruppe og endelige aftaler om serviceniveau over for eksterne og interne leverandører. Styring af ressourcer, organisering efter overordnede rammer, politikker skal etableres, styringsprocesser for sikring af IT-platformer,
beslutning om sourcing, som vi egentlig var inde på. Så er der risikoområdet og opfølgningsområdet. De der fem områder, det er altså noget, man skal arbejde med. Og her er så en liste, og den er også i materialet, af alle de værktøjer, hvor man kan få noget igen. Og der er altså mange rigtig meget COVID, ITIL, og det er også noget, der bliver lavet kurser af her i Dansk IT. CMMI, TOGAF, og den kan jeg faktisk godt, det er et frit værktøj, som nogle af jer måske har stødt på, men det kan man altså godt bruge som IT. Og så er der en række værktøjer, som den offentlige sektor har stillet til rådighed. Og det bliver i og for sig vel. Vores governance anbefalinger, COVID-5, hvor der nu er kommet ledelse og overordnet styring i ISO-standarden. Der er faktisk en standard der, som jeg det er noget arbejde, jeg også deltog i starten. Vi tror det ud af det fra dansk IT-side, fordi den store diskussion gik på, om det hed IT Governance, eller det hed Governance of IT. Og efter det tredje møde i den gruppe, så slap min tålmodighed op. Det er altså noget hårdt arbejde, det er ISO arbejde. Det gik vi ud af. Og ja, vi har også en anden publikation der, som Bo og jeg har været med til at lave, som stak af revisorer, som man også godt kan blive klog af. Men det er overordnet. Når jeg ser på ledelse og struktur inden for IT, det fremgår egentlig af den her. Hvis man ligesom siger, at den overordnede styring i en virksomhed, den består helt elementært af, at den øverste ledelse giver nogle direktiver. De evaluerer på det, der bliver lavet i en virksomhed, og så måler de på det også. Det er en af de tre opgaver, den øverste ledelse har. Så er der noget, der presser på ud fra business pressure og business needs. Men det er den, og det vil jeg kalde, hvis det der har lidt smag af noget med IT, en overordnet styring, så kalder jeg det IT governance. Det er forskel for IT management, og det er i hovedtrækkende noget om IT-projekter og så drift. Og af figuren her kan vi så se, at de overordnede planer kunne gerne komme ovenfra, altså et behov for at lave ud en IT-strategi, der kan styre projekter og operationer. Så skal vi som overordnede ledelse modtage forslag, nemlig IT-strategi fra jer. Og så arbejder vi videre med planerne, og så når vi går i drift med de her nye ting, så måler vi på performance. Så det nederste her, det er IT management. Det vil sige, når de overordnede retningslinjer er lagt, så er det IT-chefens ansvar, kan man sige. Og heroppe er vi oppe på det øverste ledelsesniveau. Må jeg udfordre det? Ja. Jeg vil glæde mig til at arbejde sådan et sted der. Ja. Og indtil det sker, så tror jeg bare, at der er mange flere pile op og ned og højre og venstre i flere dimensioner, og de kommer og går. Ja. Altså, så landskabet er jo i praksis langt mere kompliceret end det der. Ja. Altså, marketingafdelingen venter jo ikke på, at et projekt bliver prioriteret deroppe, at nogle andre kan gå ud og købe en cloud service. Ja. Det er bare at bruge kreditkort, så de er i gang i morgen på det der, ikke? Ja. Og de nedlægger dem så hurtigt. Ja. Altså en IT-strategi tænker jeg også nødt til at favne den hastighed
og det er decentralisering af beslutningskompetencen, som i praksis er i sådan en organisation. Fordi vi kan jo sidde som de pæne fyre henne på bænken i dansesalen, og der er ikke nogen, der kommer og danser sig op for festen her, som vi er andet sted. Ja. Og derfor er samarbejdet mellem forretningen og IT helt det er så nødvendigt, fordi ellers kører marketingafdelingen med deres eget system, og det skader i virkeligheden de rammer, du har lagt for arkitektur og så videre. Men det er vigtigt, at vi får alle de her systemmuligheder, og vi får forretningen med på sammen her, om at vi skal se det på tværs. Men det kan godt være, at du har dine systemer i marketingfunktionen. Men der er altså også nogle andre behov. Og det er jo også en trend, kan man sige, hvor tingene bare går over i teknologien, der tilbyder nogle ting, som man ikke kan indgå i sådan en forholdsvis langsomlig model, hvor der skal laves analyser og ting og sager. Altså, vi må lave IT. Det var derfor, jeg egentlig startede, kom ud lidt senere, ikke? Men jeg startede egentlig med at spørge, eller man kunne jo hæve det, at hvad nytter det her, ikke? Fordi tingene går så hurtigt. Der opstår hele tiden nye tænkning. Og det kan være lige fra, at den øverste chef, han har problemer med sin PC derhjemme, og den søvnse søvn er meget bedre til at fikse den. Ikke? Så bliver det lige pludselig IT-afdelingens store problem den dag, ikke? At chefen er kommet og sådan noget. Ikke? Og det er jo det dilemma, vi har som IT-folk i dag, det er det her pres ud fra forretningen. Og derfor er det vigtigt, at forretningen også får det input, at vi er nødt til at se det samlet som en portefølje af ønsker, så vi kan gå ind og prioritere imellem alle de ønsker. Så jeg mener stadigvæk, det er en rigtig god idé, at os den øverste ledelse forstår, at jamen, vi må komme med nogle rammer, og så skal vi arbejde derindenfor. Og rammerne fastlægges i form af prioriteringer, planer, budgetter på IT-anvendelsen. Og herunder sourcing, det er noget af det vigtigste. Og hvad er det for roller, vi har? Og IT-ledelsen er så ansvarlig for den konkrete organisering af leverancesystemet, kan man sige, og IT-funktionen. Og skal køre efter de overordnede retningslinjer. Og så er det er jo en anden ting, det her. Det er jo også meget afhængigt af, hvor stor vægt har IT egentlig i vores virksomhed. Altså, hvor IT spiller en central rolle for forretningen. Der bør der tage stilling til, om de der overvejelser om nye systemer, om de skal foregå i virksomhedens almindelige ledelsesstruktur, det vil sige marketingchefen, han kan træffe beslutninger om nye systemer inden for hans område. Eller at man ligesom skal sige, at vi skal have en eller anden forum, der på tværs kan tage stilling til de her spørgsmål. Og det er vi nok tilhængere af i fagrådet for strategi og ledelse, at man bør have sådan et forum, man kunne kalde det en strategikomité, strategiudvalg eller lignende. Ja. Må man spørge, hvor mange der i rummet har sådan en komité? Hvordan tager du det? Vi har et beslutningsorgan, som tager stilling til, hvad der er for projekter, der skal i hvert fald. Så vi har et project board, som gør det. Men det, jeg tænker lidt, det er, at det paradigme, der er i IT i øjeblikket, er jo netop, at der sker et teknologiskifte og nogle muligheder, som gør, at forretningen, som du siger, kan gå ud og købe nogle løsninger. Om ikke andet, så er der i hvert fald leverandør nok, der er villig til at levere noget, gøre det udenom IT-afdelingen. Ja.
Så hvordan er det, man tager højde for, som IT-afdeling? Hvad er det for en rolle, IT-afdelingen skal spille i forhold til machine learning, big data, robotter, andre teknologier, som forretningen mere eller mindre kan... Ja. Jeg vil jo gerne have, at IT-chefen koordinerer det der arbejde med at få samlet ønskerne sammen. Og det til de enkelte system og systemportefølje. Og det er sådan, det kører i Danske Bank. Det er IT-direktøren, der laver det der. Men Danske Bank har jo også en mobile pay-afdeling, hvor de har lavet et selvstændigt selskab, fordi de, altså den teknologi, som den disrupter hele den kendte forretningsmodel. Jeg tror, mobile pay, det har været inden omkring, der er været en slide, eller trier slide der. Det var et hårdt emne, han havde. Den kan blive udskilt. Ja. Nu er det jo slide. Nej, det kan du sige, men det er jo en helt anden forretningsmodel, vi kører den vej igennem, og den er netop trukket ud af virksomheden, fordi man ikke kan tage i den traditionelle forretning til at stille ind til de ting, fordi det er den forretning, som de faktisk skal... Så det er jo sådan set et godt eksempel på, at de beslutningstager, de måske ikke kan træffe de beslutninger, der skal træffes. Ja, og det, der sker nemlig det, at... Det vil jeg kalde, altså hans forretning er jo efterhånden modnet så meget, at der sker det, at den bliver udskilt. Det samme skete med SAS IT, det er et selvstændigt selskab. Det samme skete ved NNIT, det blev skilt ud som et selvstændigt selskab, hvor Novo er den største aftager. I starten i hvert fald langt den største, nu bliver det efterhånden 50-60, ikke? Og så bliver det måske ikke skridt helt ud, ikke? For mig hænger den stadigvæk sammen. Det kan godt være, at modenheden er så stor, der var det mobile pay, nu er det et par år siden, jeg har talt med Trier, at det er det, der skete. Nykredit, de vil sige, jamen, vi har ikke brug for et særligt forum, fordi det er IT og det her system anvendelse, vi taler om i ledelsen, og næsten ikke andet. De har ikke brug for en særlig komité. Altså bagved det der ligger vel også et kontrolparadigme, ja. At vi kan kontrollere den organisation og virksomhed, vi er i. Ja. Jeg tænker bare, at med den måde, det foregår på, den hastighed, det foregår på, så tror jeg, det er vigtigt at måske kigge til siden som IT-chef, end at kigge opad. Fordi det er fra siden, de kommer, de der ting. Og det er fra siden, det er marketingchefen, eller salgschefen, eller forhandlingschefen, eller hvad du har, som får idéer, og som vil have dem. Og de når ikke derop og ned i et eller andet forum nødvendigvis. Altså, så er vinduet på at lukke sig. Ja. For at rykke på det der. Jeg tænker, at den styringsmodel, der skal være, den skal tage højde for både de mere traditionelle IT-projekter, men også det, som er nyt, og som går væsentligt hurtigt, altså den her forskellige hastighed, der skal kunne, den skal kunne omfavne. Ja, og der vi lavede en IT-strategi for 10 år siden, der var en IT-strategi, det var nogle 5 år, i dag er det højst 3 år. Og gerne med nogle ændringer undervejs, ikke? Fordi vi skal opfange de der nye ting, der kommer. Jeg tror, vi skal til at slutte min del, fordi vi vil meget gerne videre med Bolin omkring Allerød Kommune. Ja, var det passende? Eller skal vi tage en pause? Ja, det er jo en kort pause. Ja, hvor er det? Ja. Godt. 5 minutter eller sådan? Ja, lad os sige 5 minutter. Hallo? Ja, jeg åbner lige, så er vi her med lyden. Du har lukket den lyden ude, men ja, det er åbnet ude også. Kan du ind?
Så
Yes. Yes. Den er så god, som den kan være. Ja. Nå, velkommen til webgæsterne også. Der er et par kommuner med det her, jeg er glad for, at I er flere kommuner. Jeg skal fortælle lidt om IT-strategi i allerede kommuner, og jeg har 20 minutter. Og der kan I godt se, at det er jo ikke meget, der kan komme igennem, men jeg vil prøve sådan, ligesom at ramme nogle af de ting, som egentlig er noget inspiration til noget af det, som Knud snakker om den første time tid. Og jeg vil sige, at vi har jo ikke fuldt i dækken helt, fordi at den har været udarbejdet og sådan noget, men det er derfor givet noget refleksion også at læse af de anbefalinger og arbejde lidt ud af det ting på bagkant også, kan man sige. Alle kommune er en kommune, og det er en meget lille kommune, det er 25.000 borgere i kommunen. Hvor mange er I i Københavns Kommune? Jeg synes bare, jeg tænkte på det. Så vi er en lille kommune, og vi har 1.800 medarbejdere, og der sidder, som i centralforvaltningen, der sidder omkring 250 medarbejdere. Så resten det er nogen, der løber rundt og laver godt arbejde for borgerne i skoler og institutioner, og hjemmehjælp og mange andre ting. Vi har et væld af fagsystemer, langt flere end man lige har en virksomhed, tror jeg. Det skal man passe på med at sige, men der er faktisk rigtig, rigtig mange systemer, og det var sådan overraskende lidt, at der var også mange forskellige systemer, men skal man have lavet pas eller kørekort, så har man system til læge og så videre, og vi har store økonomisystemer, der bruger vi selvfølgelig det samme i hele kommunen. Og en hel masse sagssystemer, der er så meget fagligt relateret, så har vi 5 sagssystemer og sådan noget. Så der er alt muligt. GIS-systemer, altså grafiske systemer til kortlægning i plan og byg, og der er alt muligt. Det er sådan en kommune her, altså jeg ser det meget, så nu har jeg ikke været i kommunen så længe, jeg har været der i knap et år. Og jeg har egentlig haft arbejdet meget i den private sektor, blandt andet har været til sin færdigske tider. Andre ting, så jeg har taget noget af det med i kommunen, som fra den private sektor. Jeg ser ikke en stor forskel i mange af de principielle ting, som vi går og arbejder med. Det går at snakke om, at de har problemer med at få ledelsen i tale og sådan noget. Jamen, det er lige ud om det er en kommune, eller en private virksomhed, man skal holde det. Man kan altså få det her skrevet her, det jeg har helt god musik til økonomi. Det er jo et super godt sted at starte, at de rigtig lov kan købe det, fordi jeg simpelthen ikke penge og bevilling til at købe ind. Men det er jo sådan den der meget sådan diktatoriske form, og det er jo ikke den form, som jeg synes er smart, men det er jo for at få et samlet overblik og bruge det egentlig på IT, som man kigger på det. Så derfor så har jeg også, jeg har sådan nogle ambassadører, altså virksomheder, som nok hedder sådan IT, kundekonsulenter og sådan noget. Men det er sådan nogle ambassadører, der egentlig sidder beskyld af nogle af de her chefer, der er i de forskellige forretningsområder. Sådan så vi hele tiden er på forkant, hvis vi begynder at snakke om nye systemer, eller skal udbud med et eller andet, så er vi på, eller hvis de har et problem, så kører vi en meget tidlig proces, så vi kan nå at fange det op, kan man sige, og gøre noget ved at hjælpe. Men også hjælpe med til de fælles standarder, vi har, som vi siger, at vi har egentlig en plan for, at vi går den her vej, der kan vi få en masse hjælp af det. Så den vej rundt også. Så det er sådan, vi egentlig er skruet sammen. Udover den her forvaltning her, så er der jo selvfølgelig en hel masse virksomheder, det er skoler, institutioner, specielle institutioner, børnehaver osv. Så der er et væld af dem, og der har vi virksomhedsledere, så det er ledelsesniveau, det er chefniveau, så er der en direktion, og så har vi IT og sekretariat og alle de her statsfunktioner heroppe, som så er en statsfunktion op til direktionen. Det er sådan, at jeg har været heldig, fordi i min virksomhed, i min kommune, der har man faktisk været meget skarpe direktioner over, at man har lagt en klar plan, altså man har lavet en forretningsstrategi i virkeligheden, så det er, at vi bare kan snuppe op og læse. Men der er faktisk andre strategier også, det er derfor, at man har så klar en forretningsstrategi, så må man ud og læse andre strategiske dokumenter, som peger lidt på, hvad vej man går til.
Så jeg har selvfølgelig også været ude og ud over, hvad hedder direktionen, som har nogle klare mål med nogle ting. Men så har jeg også været ude og læse andre strategier til lukken omkring. Det er en plan strategi for eksempel. Om hvordan vi vil udvikle kommunen, og der er en hel masse andre strategier, som man skal ud og snappe op på, ligesom at have sådan et grundlag for at sige, at jeg går i gang med at lave en IT-strategi. Hvad ligger der egentlig af strategisk tænkning rundt omkring? Og så prøve at sætte sig ind i det. Så det har vi brugt det til nu. Men den helt overordnede, som det er, at direktionen ønsker noget tværgående koordinering. Det vil sige, at vi skal være bedre til at samarbejde på tværs af de her, sådan traditionelt har det været meget silotænkning her. Om man vil jo egentlig gerne udnytte potentialerne på tværs ved at vi vil udnytte samtænke en masse ting og sager. Så er kommuner ligesom alle andre, der er man jo nødt til at være, hvis man skal være konkurrencedygtig, vi skal jo så ind i kommuner, men vi skal hele tiden spare og være bedre til at bruge de midler og ressourcer, vi har. Og der er altså en fokus fra direktionen på, at vi skal finde effektiviseringer i kommunen. Eller det er altså effektiviseringer frem for rationaliseringer. Det gør jeg selvfølgelig også lidt, jeg kigger på, om vi har for mange licenser og sådan ting af sagerne. Det er sådan den banale del af det. Den anden her, der, det er helt interessant. Og så social kapital. Hvis ikke vi har nogle medarbejdere, der virkelig producerer, fordi de synes, det er sjovt på at arbejde, og kan se, hvor de, hvad hedder det, resultatet af deres arbejde, det er, og hvor de skal hen som del af en fælles vej, så det, får vi ikke nogle medarbejdere, som egentlig måske ikke har så godt, og så producerer det ikke så meget. Så det er meget vigtigt for kommunen, at vi har nogle glade medarbejdere, som vi hurtigst der bruger hen, vil jeg sige. Og det er selvfølgelig klart, at alt det her, det er fundamentet for den strategi, som vi har lagt i kommunen. Vi får ikke helt strategi, fordi det har vi ikke tid til, men noget af det, som vi er meget presset af, det er selvfølgelig det her økonomi. Og det er selvfølgelig klart, at hele kommunen skal spare mere og mere hvert år. Det er sådan statsligt bestemt, og så må det jo også have en meget smule, og jeg er fra Esbjerg og andre steder, alle skal spare og få mere ud af penge. Og det er selvfølgelig klart, at det styrer også lidt i tidssamlingen, at man egentlig er, man skal have mere ud af de penge, man har. Så det er en del af strategien også i den vej. Vi tror meget på øget digitalisering som en af vejene, at vi fokuserer på netop tilstrækkeligt. Altså vi har haft man skal passe på ikke at opfinde en kæmpe stor løsning, hvis man kan nøjes med det her og komme videre, så kan man måske lægge på længere vejen med altså lidt mere forsigtighed omkring de ting, men det er en stor opgave at finde netop tilstrækkeligt, kan man sige, i de løsninger, de tiltag, vi tager til. Så jeg har en netværksmand i afdelingen, og han kigger jo godt, er det typiske fede fiber rundt i hele kommunen og sådan noget, men er det det, jeg bruger for, det er måske ikke, hvis de sidder ind, hvis ikke i en mødelokale og sådan noget. Så vi skal selvfølgelig være meget op på, hvordan vi egentlig tænker det her vej. Og så lægger vi os meget op af initiativer og løsninger fra andre kommuner. Og det er jo sådan, at det var det, vi snakkede lidt om, det første del. Det var sådan set det der med, at hvis der er nogle systemer, der styrer og sådan noget, hvis der er nogle nye branchetiltag og sådan ting, så der har vi så i kommunerne det, der hedder Kombi, som er noget fælles kommunal, hvor man har prøvet at tænke nyt i forbindelse med løsninger til kommuner og også på tværs og sådan ting, så det er en af driverne for os i kommunen, det er sådan set, at vi har et løsningskompleks, som egentlig er noget, vi skal have implementeret i kommunen på projektet, og der skal vi jo så finde ud af, hvilken rækkefølge og hvor det giver værdi, og hvor meget vi skal, altså en løsning, en rammeløsning kan altid pustes op og minimeres, og der skal vi jo så finde vores helt i forhold til at vi lige kommunen, som måske ikke kan magte så kæmpe stort et opsæt, som man måske kan have i Københavns Kommune. Så det er også en af de ting, som skal ligge i strategien, hvad vej skal vi på. Og så hele IT-outsourcing, som også er nævnt meget i anbefalingerne, det er jo sådan set noget af det, der er vigtigt. Det er sådan set, hvor meget skal vi egentlig have in-house, og hvor meget skal vi egentlig lægge ud. Vi har startet med ligesom at kigge lidt på os selv, sådan en IT-organisation, og det er faktisk sådan, at vi i dag outsourcer noget drift. Ikke det hele, men vi outsourcer en hel del af driften. Vi ejer selv, som siger, hardware og netværk og så videre, men alt det med at pleje og passe det og
smørne hjørnerne og putte nye systemer på osv. Det håndteres af en driftsafdeling, som ligger uden for kommunen, som egentlig er en underleverandør til os. Desværre er det sådan, at der er rigtig meget i IT-afdelingen, som stadigvæk der ligger en del drift herinde af forskellige historiske årsager, som vi egentlig gør, at vi bruger rigtig meget tid på driftsopgaver i selve afdelingen. Og det skal vi jo så vurdere, hvor meget skal vi egentlig lægge ud. Og der var den der model, som vi snakker om, det kunne måske være en måde ligesom at sige, jamen, hvornår skal vi lægge noget ud til noget outsourcing, og hvad skal vi beholde inden outsourcing. Noget af det, der er rigtig vigtigt, og som vi har meget godt styr på i dag, det er faktisk controlledelen til det, vi outsourcer, men også til vores leverandører generelt. Det bruger vi rigtig meget tid på. Det hænger jo sikkert hele problematikken med, at man tager bare en pakker hen i en parkasse og siger, at det kan I overtage, og så vender man ryggen til at lave andre ting. Men vi skal faktisk bruge ret meget tid på at styre de outsourcing-aftaler, vi har, kan man sige. Og der skal vi jo finde ud af, hvordan vi gør det sådan fremadrettet, så vi virkelig bliver skarpe. Noget af det, vi har manglet meget, som skal være i strategi, det er faktisk, at vi jo også skal lave en forventningsafstemning i forhold til resten af huset, så det ikke kun er udbudt i leverandøren. Men i virkeligheden skal vi også have en slægt med alle de her forskellige fagområder, som vi har. Sådan så det egentlig ved, og så forventningsafstemmer i forhold til, hvad vi har aftalt den anden vej. Så det er en af de strategier, vi har. Hvor stor er deres IT-organisation? Den er, hvad hedder det, den er på en 12 person. Så det er jo ikke stort på den måde, kan man sige. Men det fungerer. Det, som jeg gerne vil med IT-organisationen, det er sådan set, at jeg vil gerne have bedre fat i vores projektstyring, kan man sige, i organisationen, men også have nogle, vi har faktisk projektlederkompetencer. Og jeg har også lavet nogle modeller til, hvordan man skal dele projekter, men det er ikke rigtig kommet ud over banken, kan man sige. Så det er noget, de sådan meget har lavet internt i IT, men det er faktisk ikke bare for ude i organisationen, og så er det jo ikke særlig meget værd, kan man sige. Og det samme med arkitektur, hvor vi selvfølgelig har læst over vores systemer, og vi har læst om systemejere og supergrupper og sådan noget, men altså sådan rigtig at tænke i arkitekturbaner, så det er noget, der skal bundes bare. Så det vil være en af de tiltag, som vi skal i gang med på strategisiden, og det skal vi arbejde med. Og så kan man sige, nu har jeg taget nogle tanker derop, men i virkeligheden er vi meget drevet af, at der er noget vi har kommet, altså fælles rammeværk, fælles løsninger for den kommunale sektor, som vi er hjulpet af, men også hvad skal man sige, skal forholde os til. Og det starter jo op i direktionslaget, kan man sige, at det er egentlig tanker, der egentlig styrer meget det, vi skal. Og det vil sige, at vi skal have langt, langt mere udvikling, fokus på udvikling og modning sådan, i forhold til de her ting, end man har været vant til i IT-afdelingen. Og derfor skal vi arbejde på at være meget mere udadvendte i vores aktiviteter, kan man sige, og have de rigtige kompetencer til det. Men også forventningsafstemning i forhold til strategi og governance og så videre. Men prøv at spørge, altså konkret, er det meningen, som man bruger det jo, eller det er jo i det fælles Ja, det er det, og det er jo sådan, at KMD, det gamle kommunebase, jo, har haft monopol på mange ting. Det vil sige, at de har styret alle ting. Til gengæld har det jo gjort det godt, for tingene er jo hængt sammen og sådan noget. Så der, hvor man kan sige, at i gamle dage, der sørgede KMD for, at arkitekturen var i orden, det hele langs aften og sådan noget. Og så man kom i deres indkøbs, hvad skal man sige, rammeværk, kan man sige, for kommunen, hvor vi går ud og stiller nogle fælles krav til noget, og selvfølgelig har tænkt en masse om rammearkitektur for de her løsninger, så det hænger sammen. Men når vi skal implementere dem, så er ansvaret for, at arkitekturen hænger sammen. Det er vores egen, det har jeg ikke været før, så det skal vi have meget mere fokus på det. Så kom vi der sådan en indkøbs, som egentlig styrer nogle leverancer og går ud med nogle fælles løsninger for den kommunale sektor, så kan vi kunne gå så op på det. Nu er hverken lidt, eller din lidt til videre, eller så har snakket meget om, skal vi sige, at det er informationssikkerhed, eller implementering, eller lovkrav, og det er der ligesom, at det er tilbrudt på dagsordenen.
Hvordan ligger det sammen? Jeg har faktisk bagved, altså hvis du kigger bagved her, så er en af projekterne, det er faktisk en, det er faktisk sådan en informationssikkerhedsprojekt, kan man sige, som ikke laver andet. Mere måle de der ting, især i forhold til, nye forholdninger, der er omkring personkabelserne. Jeg tænker, at den er kommet med en arkitektur, og så dumt dit, og det er sådan, altså, der er noget lovkrav, men, og informationssikkerhed. Også i forhold til virksomheders krav til, at der er noget fortrolighed i de data, som man får. Altså, vi skal jo passe forfærdelig meget på de her meget personfølsomme data, som vi har rigtig meget med i kommunen. Det går også ned til. Og det er selvfølgelig klart, at det ligger højt på agendaen og selv på det. Jeg vil sige, jeg tror, at kommuner generelt har kigget meget på persondatalovgivning. Fordi det er jo vigtige ting, og den her nye EU-forordning er ikke så meget forskellig. Og hvis bare man har styr på det, som man egentlig både har styr på i forhold til den nuværende lovgivning, så vil man være kommet langt. Så vil man være kommet meget gode fingre. Og derfor er der selvfølgelig nogle yderligere tiltag i den nye forordning, der er kommet. Men princippet er, at det er nogle ekstra dimensioner, der er kommet på, at det ikke er vores udgave for at implementere dem. Det lyder ikke som om, vi er vægt af det ret, altså som aldrig går til arkitektur. Det er jo det, det gør det, og snitplader og ting, der er, som der ligger i arkitektur. Okay, det er for mig. Ja, det er noget af det, jeg er kommet fra. Men altså, du har ganske ret arkitektur, og sikkerhed hænger jo meget noget, så det er svært at have det, synes jeg. Og hele ansvaret omkring informationssikkerhed og få det lagt ordentligt ud i samarbejde med de forskellige forretningsområder, det er jo også noget, der er også på siden. Nok om dagen, tænker jeg. Det vi har gjort IT-governance-mæssigt, det er jo sådan set, at vi jo godt lavet en hel masse governance-organisationer og vores eget model på siden af, men jeg har lagt mig meget tæt af de beslutningsstrukturer og besluttende organer, der er i kommunen i forvejen. Det vil sige, at nogle ting skal op på direktionsmøderne, og så lægger vi dem ind der, og laver også et forarbejde, lægger dem ind der. Vi har set møder, hvor vi kan tage beslutninger, f.eks. prioritere de store projekter i den rækkefølge og sådan nogle ting og sager. Vi har cheferne har selvfølgelig deres afdelingsmøder, og der finder vi os også ind, om vi skal have noget mere informativt ud omkring informationssikkerhed eller nogle gode snakker omkring hos jer, hvad er det for strategiske ting, som I synes er vigtigt. Ja. Og så selvfølgelig også ledermøder, som er alle de her virksomhedsledere, vi har. Der kan vi også komme ind og få lige noget mere. Så vi har lagt os meget op i vores governance-struktur med organisering og prøve at fange de besluttende strukturer, vi har i forvejen, og så få noget taletid på de møder og sådan noget, der er. Men der er selvfølgelig, I kender systemer, og nu har jeg kaldt det referencegrupper. Hvad var det, du kaldte det, når der var sådan nogle ansvarlige rundt omkring og sådan noget? Det kan hedde forskelligt. Men altså, det er jo klart, når vi har cheferne inde i systemerne, og de systemer, de nogle gange har. Og så har de selvfølgelig nogle nøglepersoner, som ikke er noget, vi henter ind som referencegruppe for ligesom at trykke på nogle ting. Det er sådan en rådgivende organ, kan man sige, at vi har ikke besluttet myndighed, men vi kan prøve nogle ting af sammen med dem og diskutere nogle ting. Og det er et rigtig godt forum, og det er faktisk der, at tingene skabes og fødes, kan man sige, i forhold til resten af organisationen. Hvis først de her, de ligesom har sagt, det er sgu godt, og vi har nogle gode ambassadører, så hvis vi ellers gør vores arbejde med ligesom at lave nogle gode oplæg og forklare tingene, så glider det egentlig hurtigt igennem. Så når vi skal lave nogle ting, så bruger vi den der referencegruppe. Og det er altså også sådan, at det er, hvad vi snakker IT-strategi eller andre ting, jamen, så bruger vi egentlig den samme struktur, som andre bruger. Så kan der være nogle specielle ting, hvor vi skal have nogle andre grupper, fordi det er nogle andre mennesker. Så er det samme. Jeg vil lige spørge, ja. Referencegruppen, er der medlemmer af ledelsen? Altså typisk er det også skrevet, men typisk er det teamleder og gruppeleder og sådan noget, som egentlig har, som kender systemerne og ved, hvad det er, de bruger i hverdagen. For at få koblingen op til den øverste ledelse, sidder der nogen med der?
Nej, det kan det godt. Altså, det kan vi godt invitere nogle referencegrupper, men typisk dem, som chefgruppen har udpeget, som nogen, der egentlig varetager deres interesser på det her felt på IT-området. Og det vil sige, så har vi også fat, det er dem, der er ude at købe de der system. Det er, når man lige pludselig ser, hvor vi er ude at købe system, så er det den her. Ikke? Så har vi fat fra starten af, at de er med til at lægge strategier, vi prøver at arbejde med at lave nogle fælles strategier og rammer og sådan noget, så kender de dem også, så tager de en lojal overfor dem, de har været med til at beslutte. Så det er den simple model i en lille kommune. Ja. Så det var bare som det er. Men vi har altså virkelig vores governance beslutningsorganisering og sådan noget, prøvet at bruge det her. Altså, der er altså ikke gang, har vi en super god direktion, som godt vil lytte og holde med, når vi har brug for det. Så de er også de er meget gode, kan man sige. Vi har snakket meget om, da vi snakker om de der governance-anbefalinger, at det kan være svært at opbygge vågen og gået og få dialog med direktionen. Men det synes jeg ikke er oplevelse, så det var rart nok. Så det er der, hvad skal man sige, barrieren ligger. Udfordringen. Ja, altså det giver jo lidt sig selv, men det er selvfølgelig klart, at vi har taget strategien for kommunen, og så har vi egentlig prøvet at kigge ind i, og det er selvfølgelig bare nogle sådan lidt korte ord på noget, der egentlig tager meget længere tid, men altså tværgående koordinering, altså alene det, at man laver en organisering, hvor man begynder at sætte det mere sammen, så begynder man også at snakke på tværs, kan man sige. Så bare det, at man organiserer sig rigtigt, så begynder man at lave tværgående koordinering. Ja, færre systemer er noget af det, vi har snakket om, altså i virkeligheden så, der hjælper de her standardrammesystemer også lidt, fordi de begynder at tænke på tværs, men der skal vi jo også implementere, der er nogle processer omkring. Ikke noget at implementere systemerne, men der er nogle arbejdsgange og sådan noget, der skal laves globalt om. Så der er rigtig meget af det, der er forretningsorienteret. Hvordan skal vi arbejde? Hvordan gør I det her, altså i forhold til det om? Tænker jeg, der er jo ofte systemerne, der går over hinanden, når vi går over til, hvad de kan. Så der skal vi jo træffe nogle beslutninger omkring, hvad man tror mest på. Præcis. Jamen, det er helt rigtigt, og det er næsten fra system til system at finde ud af. Altså, der er nogle, vi har selvfølgelig nogle regler eller principper omkring det, som vi bruger, men selvfølgelig skal vi diskutere fra gang til gang, hvad der bliver bedst med dem. Og det er ikke altid, fordi vi er en lille kommune, så nogle gange så sidder nogle få mennesker og arbejder ved et eller andet, så vi kan risikere at ikke at tage den systemiske optimale situation med noget, der passer bedst til, at forretningen kan eller kommunen kan lave det i skal. Ikke? Ja, fælles referencer, IT governance, som jeg lige nævnte før. Så effektivisering, det er selvfølgelig sådan noget med kontraktoptimering. Vi knatter kontrakter igennem, og det gør vi egentlig som disciplin, så vi egentlig sidder sammen med en indkøbsafdeling med nogle kontraktfolk der, og vi løber alle vores kontrakter igennem og ser, om vi bruger det i dialekten. Og det gør vi selvfølgelig også sammen med, det gør vi jo ikke alene i IT-afdelingen, det gør vi også sammen med i princippet nogle af de her mennesker, der sidder her, fordi det er også dem, der har forstand på, hvad man bruger i. I har det her store modul, vi betaler så mange kroner for hvert år, og sådan noget, og meget bruger i det. Ja, tre gange i løbet af et år, skulle vi så måske se, om vi kunne gøre det i regnark i stedet for. Altså, og så er der andre ting, som er helt på sin plads, og så nogle gange kan man også lidt betale på fuld besætter, fordi der er flere, der bruger det lidt. Sådan kan der være så meget. Og billigere løsninger, det er selvfølgelig klart, det er hele det der komplet koncept, det er jo egentlig for, det gode monopol, som gør, at vi får billigere løsninger. Digitalisering er også med til at effektivisere rigtig, rigtig meget. Det er jo helt ud fra borgeren. Det kan også være i private, der kan det lige godt være en indkøbsportal eller noget andet sted, hvor man sidder og får blanketter ind. Og så budgetoptimering, hvor vi kigger på vores, hvor meget vi reelt bruger, så vi bruger meget, især fordi vi har ansvaret for hele økonomien, så er det selvfølgelig klart, at det er noget af det, som strategien også kigger på, hvordan vi kan budgetoptimere. Og arbejdsgang igen, yes. Og det er så mere IT-afdeling, kan man sige. Den sociale kapital, altså hvis man har en god IT-strategi, hvor altså noget af det, som jeg udfordrede lidt på, da jeg startede i området, sådan set, at de kunne godt have en ledestjerne, når de sad og arbejdede osv. Og de kunne godt, når de skulle prioritere opgaver og sådan noget,
hvad skal jeg prioritere efter? Så når IT-strategien ligesom er blevet implementeret, kan man sige, jamen, så har vi jo et godt værktøj til ligesom at sige, at det er den vej, vi skal. Og så hjælper det lidt med at prioritere og også se, at man når frem mod mål, kan man sige. Så IT-strategien netop skal hjælpe med. Så IT-strategien er ligesom lidt en ledestjerne, når man sådan skal finde ud af, hvad skal jeg prioritere. Jeg har måske, jeg tror, at alle kommuner har rigtig, rigtig mange opgaver, og man er nødt til at prioritere, hvad tager vi, hvad kommer vi i gang med, hvad er det. Og der er sådan en IT-strategi jo rigtig god. Ja. Jeg vil bare høre, om bruger man sådan det værktøj til, ligesom at lave en eller anden form for resultat på smart, mål for de enkelte leder. Så måden er virkelig, men det kan være interessant om. Selvfølgelig er det er sådan, der er ikke lavet sådan en større værktøj på det. Så det er ikke sådan, man laver. Jeg tror, man styrer meget på budgettal og sådan noget. Men der selvfølgelig laves også analyser hele tiden med om borgertilfredshed og sådan noget. Ja, det jeg tænker på, det kunne være sådan noget, man skulle have, hvis man den afdeling skal have sådan en hub så højt, eller så skal man et eller andet del af gøre sådan. Så ligesom havde noget, som du selv siger, hvis man skal måle et eller andet, så er man nødt til at måle op på det. Det er helt præcis. Og det kan jo godt være, at det var en god idé til, at jeg skal ned bagefter til en strategi måske, og finde et lidt bedre mål for, hvordan vi lever på det. Ja, men altså, applikationsrobotter og sådan noget, kan jo både være socialt kapital, hvis man kan hjælpe med noget af det kedelige arbejde, som man kan lave i sjove, og hvad hedder det, øget selvservice og så alle de her banketter og sådan noget, der sidder til ACC-typer, man også får på 40 og så videre. Så noget af det, der både er effektivisering, det er faktisk også noget, der kan skabe en sjovere hverdag for medarbejdere og omkring. Intuitive systemer, altså vi er jo, det må I alle sammen være, sådan flytte over i en verden, hvor vi får webbaserede systemer, der er mere intuitive og selvforklarende og sådan noget. Og den transformation er vi jo også i gang med i kommunerne og også hos os. Så det er nogle spændende ting. Jeg tror også, at hvis jeg får en skarpere organisationsmodel for IT-afdelingen, så vil mine medarbejdere også kunne se deres rolle, hvor de står i forhold til det, skal vi og sådan. Så det er også i gang med sammen med medarbejderne. Ja. Hvad hedder det? Fagsystemer på tværs. Governance, forankring i forretningen. Det er sådan noget, jeg synes er vigtigt. Altså, der har været, førhen har været sådan, at man har været i sådan et, at man kiggede meget ind af IT-afdelingen og kendte, ligesom at komme ud og sælge varen, kan man sige. Det er øver vi at meget på, der er lidt. Godt, at lægger slag til beretning, prioritering af initiativer, sådan noget, vi har snakket om. Hvem gør det hos jer? Altså, er det dig som IT-chef, som gør hvad? Ja, der har relationer til beretningen, som du siger. Nej, altså jeg prøver at skubbe medarbejderne ud der, hvor det kan mene. Hvis der er et projekt, så er det projektet, skal selvfølgelig også huske forretningen ind. Og det kan godt være, at jeg hjælper dem lidt på vej ved at være den gode rådgiver, kan man sige, når de skal ud i hele. Altså alt det her, de skal jo selv kunne komme ud og have den til dialog med forretningen. Det har vi ikke været så vant til, så det er noget, vi giver os lidt. Men det er rigtig, rigtig vigtigt. Kan du svare? Yes? Ja. Projektkulturen, det skal være dybt op. Og det er noget af det, du siger, altså det med at komme ud og være en del af forretningen, som ikke sidder og kigger ind, men kigger ud af eksempel. Og ser alt det, man går og laver som del af større sammen. Men projektet er jo som regel noget, der er besluttet og vi kører. Ja, det er så jeg skal have det der med at komme ud og tage ud på retning. Altså, det er rigtigt, det er rigtigt. Så lad os sige, at projektkulturen starter ved idéfasen, ikke? Og modningsfasen, og så kommer selve gennemførelsen af implementeringen, ikke? Så når jeg snakker projekter, så er det allerede på idéfasen, når man siger, at der er nogle initiativer. Er det noget, der kunne være interessant? Og så er der nogle tvungne initiativer, kan man sige, helt oppe i helikopteren også. Nej, sådan nogle prioritetsorganisationer. Ja, det er så chefprinten der. Det er der, hvor jeg skal se, om jeg kan bladre tilbage her. Og vi prøver lige lidt der. Så er prioriteringsorganet, det er herfra og nogle ting prioriteres direkte herom, men ellers så er det sammen med cheferne, så er der en palette, og så får man nogle gode diskussioner i det her organ. Ja. Så
Jeg ved, at der er sådan et eller andet, hvor man skal sætte sig ned i den fagudvalg. Og så kommer der selvfølgelig styregrupper og sådan noget, når vi har projekter. Og styregruppen vil typisk bestå af, hvis det er større projekter, af mig og en chef, og så en projektleder, ikke? Og jeg vil sige, at de der chefmøder, der er direktionen selvfølgelig også med, kan man sige. Så det er både direktion og chef. Der er syv chefer, men der er der lidt hele, ikke? Der er også chefer fra CSA og sådan noget. Ja, så er der nogle skrammer og styrende, så det er rigtig, rigtig vigtigt for mig, at jeg har styrt min, hvad skal man sige, medier og hvad det egentlig er, kontrakten vi har. Ja, og så outsourcing af drift, og der skal være meget mere ren outsourcing, end vi har. Så det er en af strategipindene, det er sådan set, at vi skal finde ud af, hvad det er, der skal føles. Og der vil jeg sige, at at det, der er meget specifikt for os, og hvor der skal være meget styring på, det vil jeg nok komme lidt ind også, og så alt det, som vi har meget fint styr på, det kan vi så lægge ud til nogen, der er bedre til end os. Så vil jeg også sige, at vi er en lille organisation, så de der spidskompetencer, der ofte skal være med det her, det har vi ikke. Så det skal vi have lagt det ud i et eller andet sammen. Og der er vi i gang med nu at kigge på, så ja. Kan du opvælge en borger, hvad der bliver lagt ud? Det skal jeg lige bestå. Når man tænker på, hvis Stolting har kontaktet sig udlemmer, og det vil vi have, så prøver vi at lage ud af det. Det er meget sammen med forandring, vil jeg sige. Altså, hvis der er gode argumenter for det, så tager vi beslutningen sammen. Jeg kan også sige, at der kommer flere og flere af de løsninger, som kører, der er webbaseret, så det vil sige, at man ikke bare lægger om, og så kører man systemet helt ud af huset, så er det outsourcet osv. Men halvdelen af vores portefølje af fagsystemer og sådan noget, det ligger jo som webbaserede løsninger, der ligger ude af det. Så det er alt andet, kan man sige. Og det er den vej, det går, så der kommer mindre, og det skal også, når jeg skal lave sådan en ny strategi her, så skal mere og mere udlægges ud som webbaserede løsninger rundt omkring hos de leverandører, der har forstand på at følge. Ja, så synlig arkitektur, det har I også været lidt inde på. Og digitaliseringsstrategi. Der har Knud og jeg diskuteret lidt, hvordan hænger den sammen med IT-strategi. Jeg har 3 minutter tilbage. Så det tror jeg, jeg springer over. Det kan blive et andet meget spændende tema. Altså sådan mine små håndregler til mig selv, det er sådan set, at selvfølgelig klar overensstemmelse mellem forretningsstrategi og IT-strategi. Og jeg synes også godt, at man kan gøre det, at man egentlig en gang imellem tager fat i direktionen. Beslutningstagerne og spørge dem lidt til råd, så det er lidt uformelt for ligesom at finde ud af, hvor er vi i enden, og hvad fylder I, og tænker jeg rigtigt osv. Så man kan egentlig både tage det formelle, hvor man kommer med sådan en skitse til en IT-strategi, men man kan altså også godt tage det helt uformelt til, hvor man siger, ja, jeg går nogle tanker den her retning, hvad tænker I, eller har I gjort nogle tanker i direktionen, og så tage den gode spørgsmål, og det er egentlig godt, så jeg kan, det synes jeg er rigtig fedt. Så fokus på det strategiske, og det er nok mere sådan en fortid af nogle andre steder fra, at nogle gange så har IT-strategien, den har altså fyldt helt hernede på ved at sige, at det ligger altså nogle handlingsplaner og nogle andre ting at sige. Så jeg synes, det er rigtig vigtigt, at IT-strategien er skarp og præcis og kortfattet, så alle ved, at det er den vej, vi går. Hvis det bliver sådan helt på, så selvom man godt kan lave et ledelsesmanagement, eller management summary, eller hvad det hedder, så synes jeg, det er vigtigt at finde ind til, hvad er det egentlig for kerneting, der godt vil adressere sin IT-strategi. Og så kommer der en masse ned ad under, som man så må adressere gennem projekter, gennem initiativer og handlingsplaner osv. Men jeg prøver i hvert fald at gøre min tid rimelig kort og skarp, selvom jeg ikke kan adressere alt, hvad jeg godt kunne tænke mig at have en plan for. Og det er det, jeg mener med at finde kernen i strategien, ikke? At skrive skarpt og kortfattet, og så det virkelig bliver det fælles dokument, som alle kan forstå, hvorfor man til. Ja, og så hvem vi skriver IT-strategien til, og det gør jeg altså for forretningen. Altså jeg ved godt, at vi bruger den i IT-afdelingen til at styre efter, men det er lige så meget for, at forretningen, hvis de skal committe sig til den IT-strategi, så skriver den altså ikke lys IT-kunden. Det er det, jeg tænker på, når jeg sidder og formulerer en anden IT-strategi. Ja, og det var så inddraget af direktionen til det budget. Oplæg til direktionen gør jo rundt i forberedelse. Det vil sige, at nogle gange tager jeg nogle temaer op,
med direktionen og siger, at jeg har brug for lige at snakke det her. Der bruger jeg rigtig, rigtig meget tid på at forberede det oplæg, og hvad jeg vil med det, og hvorfor jeg vil, og hvad det er, jeg ønsker, at de skal tage stilling til og sådan noget. Det er et kæmpe forberedelsesarbejde, men til gengæld så får jeg deres talesid på den måde, kan man sige. Så når der er et eller andet, der virkelig skal vende, så tager det altså noget tid at forberede. Ja, og så det der med inddragelse, det har jeg snakket om, men det skaber forandringer, man inddrager de mennesker, der egentlig skal leve under de beslutninger, man tager for det. Det giver noget fællesskabsfølelse, og jeg får det gode om, at sidde her på den måde. Det var det. Der er nogle kontaktinformationer. Det er jo. Ja, men tak for nu.